Today we're diving into something that sounds like it should be in a political satire sketch. This idea that the US could take Greenland. Yes, Greenland, the world's largest island, home to about 56,000 people, the self-governing island within the Kingdom of Denmark, and one place that has made it very abundantly clear that it doesn't want to be bought or claimed by anyone. I'm gonna watch Denmark and Greenland, their press conference against Trump's threats. But first, let's keep a few things in mind, shall we? Greenlanders' voices are not just the background in this, they should be at the forefront. This is their home, this is their future, and they overwhelmingly oppose being a part of the US. Second, when leaders joke about taking land, it's not funny. It's actually dangerous because it slowly normalizes this idea that borders and, like international law is optional. That's bad. And finally, let's remember that this isn't just a US story. This is also a Greenland story. Europe is also watching very closely. Allies of Denmark are watching very closely. NATO is watching very closely. And international law exists for a reason. So, with all that in mind, let's dive into this press conference that Denmark and Greenland had. I'm going to be doing a lot of reading because they are speaking a different language. So I'm going to be reading the closed captions. So pardon me if I'm looking at my screen like this, because I'm just really trying to hear what they have to say. Velkommen alle sammen. I mere end et år har vi, Grønland og Danmark, skulle håndtere en ganske uvant og vanskelig situation. Det er vi lykkedes med sammen. Vi har taget initiativ til at styrke sikkerheden i Arktis yderligere. Vi har tæt med båndene mellem os i kongeriget, og vi har opbygget endnu tættere alliancer med partnere og allierede i hele verden. Det har ikke været nemt at stå op imod et helt uacceptabelt pres fra vores... So, she's the Prime Minister of Denmark, correct? And then he is like the leader of Greenland. Nærmeste allierede igennem en menneskealder. Men meget tyder samtidig på, at det sværeste nu ligger foran os. Og det er undervejs blevet stadig mere tydeligt, at selvom det er grønlænderne, der først og fremmest mærker utrygheden, og selvom vi i hele rigsfællesskabet har skulle lægge øre til mange fornærmelser, så er der noget meget mere grundlæggende på spil. Det her handler ikke kun om Grønland eller om kongeriget. Det handler om, at man ikke skal kunne ændre grænser med magt, at man ikke kan købe et andet folk. Exactly. That is the biggest idea here. That it is just such a weird thing to think that, one, you can do that, and two, that you can talk like that. Absolutely mind-blowing and just obviously very, very, very bad. Og det handler om, at små lande ikke skal frygte store lande. Det er derfor, vi klart siger fra. Og det er derfor, at mange allierede gør det samme i Norden, i Europa og i resten af verden. Vi står op, ikke bare for os selv, men for den verdensorden, generationerne før os har opbygget vores demokrati. I morgen der mødes Grønland og Danmark med USA. Vi kommer sammen, vi bliver sammen, og vi går sammen. Vi vil gerne dialogen, og vi vil gerne samarbejde. Vi søger ikke nogen konflikt, men vores budskab er klart. Grønland er ikke til salg. Det har vi gjort klart. Ligesom vi fra begyndelsen af alt det her har sagt til amerikanerne, at hvis det handler om sikkerhed, så er der meget mere, vi kan og skal gøre i fællesskab, og det vil vi også gentage på mødet i morgen. For selvfølgelig ønsker vi at styrke samarbejdet om sikkerheden i Arktis med USA, med NATO, med Europa og med de arktiske stater i NATO. Og ligesom de baltiske lande for eksempel ikke står alene med at forsvare NATO's østlige flanke mod Rusland, fordi det netop er et fælles anliggende for hele alliancen, så gælder det samme i Arktis. NATO skal beskytte og forsvare Grønland lige så meget som enhver anden millimeter af NATO's territorium. Og den sikkerhedsgaranti, det er det bedste værn mod Kina eller Rusland som en trussel i Arktis. Kære grønlænder, I skal vide, at vi står sammen. Det gør vi i dag.
Det gør vi i morgen, og det bliver vi ved med at gøre. Og med de ord, så er ordet dit, Jens Frederik. Tak. Wow. Først og fremmest, så vil jeg gerne gentage, Grønland er ikke til salg. I dag har vi drøftet vores samarbejde mellem Grønland og Danmark. Jeg skal understrege, at Grønland er en del af kongeriget. Vi er en retsstat baseret på demokratiske værdier, og vi har selvstyre under kongeriget Danmark. Situationen er meget, meget, meget alvorlig. Og de geopolitiske interesser, de har lagt et kæmpestort pres på vores land og dens befolkning. Grønland er som en del af kongeriget Danmark medlem af NATO. Vi har stor tiltro til NATO-alliancen. Og ved at NATO støtter os i den her situation, men støtten fra Europa og Danmark er helt afgørende i den her konkrete situation. Vi er sammen om at stå for ukrænkeligheden af territorier, om at beskytte demokratiske værdier, beskyttelse af demokratiet. Vores mål og ønske er fortsat fredelig dialog baseret på samarbejde, med respekt for vores konstitutionelle placering, folkeretten og vores ret til vores eget land og vores ret til vores selvbestemmelse. Men én ting skal alle forstå. Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres af USA. Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, og som er en del af kongeriget Danmark. Absolutely crazy to look at a country like the US, who has only ever stood for one thing, and that is democracy and doing things in a democratic way, to now be threatening to take a country that so very obviously doesn't want to be taken. That is the least democratic thing to happen. And it just makes absolutely no sense. Nu står vi med en geopolitisk krise, og hvis vi skal vælge mellem USA og Danmark her og nu, så vælger vi Danmark. Vi vælger NATO. Vi vælger kongeriget Danmark. Vi vælger EU. Tiden er ikke inde til interne diskussioner og splittelse. Tiden er til at stå sammen og få bygget videre på det fællesskab, vi kender, og til det, vi ønsker. Og så bliver der lejlighed til ganske få spørgsmål. Danmarks Radio. Jeg vil spørge statsministeren først i forhold til den danske position og det, din udenrigsminister er rejst afsted til USA for. Fordi hvad er det egentlig, at du kan tilbyde amerikanerne for at lukke den her krise? Og så lige et spørgsmål til Jens Frederik. Hvis nu amerikanerne ringer og siger til dig, vi vil gerne have en alenesnak med Grønland, hvad svarer du så egentlig, hvis du skal tjene dit land? Ja, det vi kan tilbyde amerikanerne, det er at være den gode allierede, som vi har været i ganske mange år, ja faktisk i ganske mange årtier. En stærk NATO-allieret og en allieret, som vil opretholde det Vesten, vi tror på, og det Europa, som vi tilhører. Og det kan vi også gøre omkring Arktis. Jeg tror, man skal se på det på den måde, at vi har en østlig flanke i NATO ind mod Rusland, hvor vi skal afskrække og forsvare os mod Rusland. Vi har en sydlig flanke, der handler om terrorisme. Vi har en flanke, der går opad i forhold til rummet og ny teknologi. Og så har vi en nordlig flanke, som vedrører Arktis. Og vi er selvfølgelig om nogen interesseret i, at sikkerheden den opretholdes i det arktiske område og i det høje nord, fordi kongeriget Danmark, Grønland er en del af det. Det er vi sammen med en række andre arktiske stater. Så det vi kan tilbyde amerikanerne, det er jo et demokratisk samarbejde mellem selvstændige stater, der respekterer hinanden og gør det bedste for vores befolkninger. Der er ingen like normal lande, nations, der kan tilvejebringe deres befolkninger gode vilkår, hvis ikke man er demokratier. Og slet ikke, hvis man er i konflikt med hinanden. Så vi kan tilbyde det, vi har tilbudt igennem rigtig mange år allerede. Ja, jeg vil gerne høre både til formanden for Naalakkersuisut og statsministeren, hvor går grænsen for, hvad Grønland og Danmark vil acceptere fra USA, og også, hvad kan I sige til den grønlandske befolkning nu, hvor situationen udvikler sig dag for dag? Altså grænsen går ved, at vi er ikke til salg. Grønland kan ikke købes. Grønland ønsker ikke at være en del af USA. Grønland ønsker en respektfuld dialog og et samarbejde baseret. It's insane that they have to say this. It is insane that they have to come out and they have to say, Greenland does not want this.
Greenland does not want to be bought. Like, it should be enough that they said it years ago when Trump said this in the first place. That should have been enough. It's insane that there's a press conference now where they have to talk about how they are standing with the Kingdom of Denmark and how they don't want to be bought. They don't want to be a part of the US. That is crazy. På internationale principper, folkeret og igennem de rette kanaler. Det har vi sagt fra dag 1. Vi har stået fast på det. Vores linje har været fuldstændig klar. Vi ønsker et samarbejde. Vi ønsker alliancen. Grønland vil altid være en del af den vestlige alliance. Og det er det, vi baserer vores linje på. Altså i forhold til den efterhånden hårdt brødede grønlandske befolkning, så tror jeg, at alle i Danmark har meget, meget stor forståelse for den uro og den usikkerhed, som den her situation giver, hvad jo i sig selv er uacceptabelt, fordi Grønland har aldrig søgt nogen konflikt med nogen. Tværtimod, så er det et uafhængigt fredeligt folkefærd, som understøtter de vestlige alliancer, også på sikkerhedsområdet. Så alle vores tanker er med den grønlandske befolkning, men det er jo også vigtigt at sende et meget klart budskab om, at Grønland aldrig nogensinde kommer til at stå alene. Altså, vi giver ikke op på det, vi tror på, uanset hvilke trusler, der måtte komme. Og som jeg sagde det før, så er det klart, meget af det her handler om Grønland og om kongeriget, men der er jo noget meget, meget større på spil, nemlig hvis vi giver op på vores grundlæggende tro på, hvad demokratiet er, og hvad man kan for demokratiet. Og derfor er kampen for det helt grundlæggende her, det kommer vi til at stå fast på, og det kommer vi til at gøre sammen. Så er det Samitsiak. Ja, jeg vil gerne spørge, hvis nu Rubio og Vance de kommer med et tilbud, eller på anden vis lægger op til nogle forhandlinger om Grønlands fremtid, hvordan vil I så reagere? Grønlands fremtid, den skal defineres af Grønland i den konstitutionelle ret, vi har i dag. Grønland er ikke til salg, og alene snakken om at kunne købe et folk og kunne købe os, den er ude af sporet. Den er ikke respektfuld. Det har vi sagt fra starten, og der er vi endnu. Og det er også den besked, vi kommer til at rejse til USA med i morgen. Jeg har også et spørgsmål til jer begge to. Jeg starter lige med dig, Mette Frederiksen. Amerikanerne har valgt at rykke mødet i morgen over i Det Hvide Hus, og J.D. Vance, vicepræsidenten, skal afholde mødet. Hvorfor tager du egentlig ikke selv til USA? Ja, det vi har aftalt med amerikanerne, det er et møde på udenrigsministerniveau. Det er så blevet ændret her for nogle timer siden. Uanset hvem der deltager i det møde, så er vores budskab jo det samme, nemlig 1, at Grønland ikke er til salg, og 2, at hvis det her handler om sikkerhed i Arktis, så er vi drevet af en fuldstændig stålfast vilje fra kongeriget Danmark i forhold til at gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at sikre det sikkerhedspolitiske. Det har vi vist i mange år som allierede. Vi er også villige til at investere i de kapaciteter, der skal til. Og så er det et NATO-spor, som vi ønsker at gå ned af, men vores budskab er det samme, uagtet hvem vi mødes med. Og så er det... It doesn't matter who they're meeting with or where. Men så er der ikke flere spørgsmål. Hvis ikke... Hvad er det, fordi din vurdering er, at det vil skade mere end... Er der et spørgsmål til... Ja. Jens Frederik Nielsen, du siger, at I vælger Danmark. Skal der så ikke være mere snak om selvstændighed fra Grønlands side længere? Jeg synes, vores interne forhold i det fællesskab, vi har nu, det er jo sådan noget, vi løbende drøfter og har gjort hele tiden. Men tiden lige nu er til at stå sammen. Grønland What a weird question. står i kongeriget Danmark og står fuldstændig sammen om at beskytte de fundamentale principper, der er i verden. Og som der blev nævnt lige før, vi står i orkanens øje i Grønland. Den grønlandske befolkning er blevet udsat for det pres her i længere tid nu. Men det er også et spørgsmål om den verdensorden, vi kender. Hvis man begynder at afbøje de principper, der er blevet bygget op igennem rigtig mange år nu, så er det først her, at kongeriget Grønland, men også resten af verden, de kan begynde at se ind i nogle udfordringer, der bliver svære at bokse med, sagt rent ud. Og det var det, vi nåede i dag. Tak skal Yes. I'll reiterate again how absolutely crazy it is that they even have to talk about this, that they even have to
have a press conference and come out and say that they don't want it, because just the fact that they don't want it should be enough. And the fact that that Trump is still putting pressure to do it and to take Greenland is just inherently so scary. Because they talked about the press conference or the meeting. Yeah. European ambassadors held a meeting today after President Donald Trump threatened to hit several allies with tariffs unless a deal is reached for the U.S. purchase of Greenland. It's just batshit crazy. It's actually batshit crazy. Trump tariff threat over Greenland. A threat by U.S. President Donald Trump to impose fresh tariffs on 8 allies opposed to his proposed takeover of Greenland has drawn condemnation from European leaders. The comments came after Trump announced a 10% tariff on goods from Denmark, Norway, Sweden, France, Germany, the UK, and the Netherlands and Finland would come into force on the 1st of February, but could later rise to 25% and would last until a deal was reached. It's like you cannot solve everything with tariffs. Trump insists the autonomous Danish territory is critical for U.S. security and has not ruled out taking it by force. Exhausting. This is where I get held up in the whole thing, because you're either going to do it or you're not going to do it. And if you're going to do it, then it completely goes against any type of democratic principles that the U.S. claims to uphold. Because if you do it, all of that completely goes out the window, if it hasn't already gone out the window. But if you're not going to do it, then using this kind of harsh, threatening language just to, show power, show that you can disrupt governments and countries and places like this, that is such a gross misuse of the presidency. And it's terrifying, because then if he's not actually going to do it, then it's not about strategy or negotiating, obviously. It's about separating people. It's about creating fear. It's about proving dominance rather than actually leading or bringing people together. Leadership isn't supposed to look like intimidation. Sovereignty isn't a game, and countries are not pawns. Greenland's people have spoken. Europe is watching. NATO is watching. And again, international law exists for a reason. Threatening another country or talking about taking land that doesn't belong to you, it shifts norms, it affects alliances, and it affects people. It affects the real people. And if we don't notice it, if we don't question it, if we don't talk about it, then it becomes the new normal. And that's really, really dangerous and really, really scary. Let me know down in the comments what you think of these videos, what you think of the situation. Let's talk about it. Discussion is always nice.